Vi skal fortsætte koncerten, og det bliver med... Vokalisterne indleder anden del af Balalaika-koncerten i Sønderborg med tre afrikanske sange, hvorefter koret optræder med to numre, Fangerkoret og Fangernes Kor. Derefter fortsætter Balalaika-orkestret med russiske fortællinger med solosanger og musikere. Et af de ældste fire få Balalaika-orkester i verden gav en flot koncert i Sønderborg Musikhus sammen med koret Vokalisterne. Der var mødt omkring 200 betalende publikum op, som var ovenud begejstret for koncerten og de ekstra solooptrædende sanger og solister. Og den skal synges af Yuri Pavlovsky. Den hedder Aftenstemning i Moskva. Если слив саду даже зораки, все здесь зарвено до утра. Если встали мы, как недороги, от московские вечера. Редко движется и не движется вся из лунного серебра. Нежно слышится и не слышится эти sådan et orkester med de mange traditioner, der dukker indimellem et lille fremmed element op i et arrangement. Vi har lavet et arrangement over en meget kendt filmmelodi, som går tilbage til, jeg tror den er fra 40'erne, og den skal vi høre nu. Den er så ikke husket, det ved vi ikke godt, når vi kommer.
på den melodi stukket i ørerne en gang imellem, fordi den er jo gangelagtig. Det er en rigtig spændende ting. Der findes fire akkorder i den, og det er i virkeligheden et stykke minimal musik, længe før man opfandt begrebet. Det er ganske få afstande, der er mellem tonerne, og det har gjort sig lige siden. Jeg tror, det var en gang, altså i slutningen af 40'erne, tror jeg, fik den tredje mand. Vi skal videre, og det er så sidste nummer, før vi til Hidkald og koret. Vi skal spille et stykke, en fantasi over en folkesang, der hedder Den århundrede gamle lind. Og den kan så prøve at udvide noget af, hvad der sker i det gamle lindetræ.
så kom til det punkt i koncerten, hvor koret, vokalisterne, nu kommer ind. Og det bliver så Christina Anna, der dirigerer. Og de vil selv annoncere, håber jeg, hvad det er, de vil søge. Kære publikum, det er simpelthen for mig så svært at komme ud af den drøm og den stemning, musikken før har skaffet til mig. Og så derfor jeg vil ikke helt skifte emnet, og vi starter med en russisk sang. Men jeg skal lige samle mig sammen. Det var simpelthen så skønt. Så dejligt. Vores sang hedder Kalinka. Vi fortsætter vores program med tre afrikanske sange, og vi har som solist på trommer Søren Frank. Thank you.
efter man digerer, det er rigtig svært med at trække vejr og sige en ord efter. Men vores næste sang, der hedder Tula Baba, og det er en vuggesang. Nej. Det er kun til børnene. Sidste nummer, før vi glæder os rigtig meget med at synge sammen med Balalaika Orkester. Og vi har to solister på, Erik og Søren. Sie belang, sie belang, sie kommen aus Afrika. Sie belang,
før koncerten, der nåede vi at indøve to sange. Den første er en russisk sang, som vi har en solist til at synge. Det er Yuri Pavlov. Han skal synge en fangens sang om... Jeg fortæller lidt. Du kan sige et par ord. Jeg siger et par ord. Der står et fantastisk fangekor heroppe. Og en ung fange sidder i fængslet og kan høre byens fjerne larm. Som jeg sagde, den ene er russisk, den anden er ikke russisk. Det er en sang fra en opera, der hedder Nabucco, af Verdi. Og sådan kan vi også, når vi får de rette omgivelser. Thank you.
Sådan, at vi plejer at spille et ekstra nummer. Og i dag så bliver det måske et ekstra nummer, fordi vi har en fødselar, og fødselaren får altid lov til at dirigere vores kendingsmelodi. En march, der hedder Hjemve. Og i dag er det så sjovt nok Tivoli Pavlovski, der er fødselsdag. Jeg er så glad for, at I kunne komme. Jeg vil sige, at sjældent er jeg blevet fejret så smukt og godt af både publikum, kor og orkester. Lad os holde en lille fest. Jeg vender ryggen til. Det her, hvad er det? Er det Verdi? Det er Verdi. Den skal vi lige have. Vi skal have nummer 12. Og det er så skønt med det her orkester, normalt så plejer at lyset at gå ud. Og så kan man ikke se noget, men så kan de faktisk spille alligevel. Så det er jo rart, at de kan spille alligevel, fordi dirigent er... Ej. Er I klar? Kan I lige nynne, hvordan den går? Nej. Skide godt. Er I klar?